brændstoffens hældning, den må kalkuleres ud fra datakortet med rullemodstandens interaktion. Undskyld, jeg var slet ikke klar over, at der var kommet gæster. Nå, vi skal jo i gang. Og det første, vi skal gøre, det er at finde din bil. Og det gør du lige præcis her. Lige mindre. Brems med motoren. Hvis du slipper speederen helt og holder bilen i gear, så afbrydes indsprøjtningen af brændstof fuldstændigt.